Skal jeg så skilles nu? Ja, det tror jeg, det ender med. Er det sådan min skyld? Selvfølgelig er det ikke kun din skyld. Ja, det er da klart, at mor og jeg havde haft det bedre den dag i dag, hvis vi havde fået den abort. Men mor, hun skulle jo absolut gennemføre den graviditet. Prøv at høre, min skat. Du må love mig, at du ikke bebrejder dig selv, bare fordi du er en belastning for vores forhold. Jamen, hvis det skal skilles, hvor skal jeg så bo, hos dig eller mor? Jamen, lille skat, der er jo ingen af os, der vil undvære dig for noget som helst i verden. Så derfor har vi aftalt, at far har dig hver anden weekend, og så har mor dig så resten af weekenderne. Jamen, hvad så med hverdagen? Jamen, lille skat, du kan jo nok forstå, at mor og jeg ikke orker at have dig til daglig længere. Nu har du snart været hos os en 8, 9, 10 år. Men måske du kan være hos mormor eller hos en eller anden sød indvandrerfamilie. Det er også ved at være på tide, at du lærer at klare dig selv. Under krigen, der kaldte man din slags for en parasit. Hvad er det for en? Ja, det er da sådan en snylter som dig, som lever det søde liv, og som lever af at nasse på andre mennesker. Nå, smut så ud og få fat i de gummihandsker. Den gamle kommode afsøger ikke sig selv.